me somebody. Har du brugt dine muligheder for at gøre dig dygtigere? Ved du, at du kan gøre det? Jeg spørger, fordi jeg synes, det er fantastisk vigtigt, at du bruger de muligheder, HK har skabt i samarbejde med arbejdsgiverne for dig som leder. Det er vigtigt, fordi jo dygtigere du er, jo flere kompetencer du har, desto større værdi har du for arbejdspladsen. Og jo mere anerkendelse får du og kan byde ind på spændende opgaver. I HK synes vi, det er vigtigt, at du bevarer de muligheder, der er for at bevare din værdi på arbejdsmarkedet. Du arbejder på en arbejdsplads, der har en overenskomst med HK. Og overenskomsten giver dig ret til en lang række tilbud om uddannelse og opkvalificering. Brug dit tilbud. Er du i tvivl? Så ring til os. Opsøg din tillidsrepræsentant. Skriv til mig. Og jeg håber at se dig til en af de møder, som vi holder med jævne mellemrum. I 2013 satte vi fokus på uddannelse. Blandt andet har vi taget initiativ til et rotationsprojekt. 21 medlemmer af HK har fået chancen for at gennemføre en kommunenuddannelse på fuld tid og med fuld løn. Dette har vi i HK været drivkraft for at få startet op. Det fortæller vi om i vores beretning for 2013. Læs den og find inspiration. Du finder den på vores hjemmeside www.hk.dk/Sjælland. Som medlem af HK Kommunal Sjælland vil vi gerne hjælpe dig og støtte med at få sat dine uddannelsesønsker og dine kompetencer på den lokale og den centrale dagsorden. Det er din fremtid, det drejer sig om, og din fremtid er vigtig for os i HK. Det er derfor, vi er her. Ring til mig, hvis du vil vide mere, eller hvis du vil fortælle mig, hvad du synes er vigtigt. Du kan ringe til mig på 21 30 54 31. HK ønsker fortsat at være en organiserende fagforening. Vi vil lytte til dig som medlem. Hvad ønsker du, HK skal tage sig af? Hvilke opgaver synes du er vigtige?